like a Hellcat. Skal vi komme videre? Ja, hvor skal vi gå hen? Bare derudad. En pizza til herr Isaksson. Oh, mange tak. Mille gratis. Gratis en par for morgenen. Ja. Tak for at hitte med barbecue. Det er rigtigt. Hej, Frank. Hej, Sæt. Var det godt at se dig? Han bestilte en dagens ret. Ja. Jamen, en dagens ret? Ja, en dagens ret. Eller Frank Iversen. Så tager vi en Fanta. Yes. For kort. Ja, tak. Den er godt, du også har ud. Jo, tak. Ud til dig. Ja. Frankie boy, der står forretten på. Der står på egen kvalitet. Og hele smilleriet. Yes. Det ser godt ud. Der står en tom øl foran mig. Jeg har drukket den, men jeg har en ny på vej. En cigaret, og den ryger jeg. Skal jeg i lille pakken, inden at jeg smutter. Og udenfor kommer lyset frem.